Jeg er på vej op til Lena. Vi skal hygge, komme lidt fra arbejde, og så skal jeg også fortælle hende noget. Så det er jeg lidt spændt på. Så går vi op til 5. Hvordan gik arbejde? Det var sindssygt koldt, altså. Hvordan? Ja, jeg er blevet så forkølet, men ja. Det er også bare eller hvad hedder sådan noget, konsekvensen ved at tage de der jobs ja. På Storbrugsbemandet. Det er det, og man kan sige, det er nogle fine honorar, men altså, der var ikke engang frokost eller... Der var ikke forplejning? Ikke forplejning. Jeg har jo noget, jeg gerne vil dele med dig. Ja. Som jeg har glædet mig til. Ja. At sige. Okay. Jeg er gravid. Er det... Ej, jeg er helt overrasket. Er det noget, du har planlagt eller andet? Ja. Vi har prøvet længe. Markus sagde for... 3 år siden skal vi prøve. Nej, hvor er det bare fedt, altså. Men jeg bliver overrasket over sådan nogle ting, vil man måske planlægge. Men altså, det er jo totalt godt planlagt i forhold til, lige nu er vi på dagpenge, og der er ikke nogen jobs. Mm. Og det er godt at få børnene tidligt, tænker jeg, fordi så kan man ligesom, så er det klaret. Det er også mange klar til at tage de jobs. Præcis, og mange i vores branche snakker om det der med at få børn tidligt, fordi... Ja. Så når de rigtige roller kommer, så er dine børn en alder, hvor du kan slå til, hvor alle de andre har fået børn. Ikke? Ja, præcis. Og små børn. Præcis. Så det, ja, det er stort super godt. Nu er babyen så stor. Wow. Er det ikke sjovt? Jo, det er sindssygt sjovt. Og så kan man gå ind, så, lige. Hvis man trykker. Ja, jeg skal lige her med. Ja. Det er for Luciana. Ved du, hvad det her? At vi har fået et ja. Ja. Nej, vi har fucking fået et ja til Luciana. Det er 4 måneders vikariat. Indendørs. I hallen. Yes, man. Jeg vidste, der ville komme noget. Okay, så det... Fuck, hvor er det sindssygt. Det bliver virkelig fedt. Ja, da. Det er bare fordi, jeg tror, at til september er jeg nok lidt stor. Altså det betyder, at vi kan ikke sige ja, fordi du kommer til at have en mave, der kan vises. Det er det, du siger. Okay, det er det, du siger. Ja. Jeg er bare bange for at virke uprofessionel og sige nej. Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Det vil jeg heller ikke. Jeg vil heller ikke virke uprofessionel, men jeg kan ikke... Babyen vokser. Større og større. Ja. Den bliver til en hvad hedder sådan noget, amerikansk fodbold, stod der også. Ja. Du har masser af æg, ikke? Jeg synes måske, det er lidt egoistisk at få et barn nu. Når vi står lige på tærsklen af vores store gennembrud, og folk ved, branchen ved, at vi arbejder som et team. Jeg synes, det er en for lidt erklæring, at hvis vi ikke siger ja. Men det er dit valg. Det kan jeg ikke bestemme. Jeg kan ikke bestemme over din krop. Overhovedet. Faktisk så vil jeg sige, når vi skal have børn, så vil jeg sige, er det nu, Birgitte? Og så vil vi ligesom få dem samtidig. Du kan måske ikke helt sætte dig ind i det, fordi du ikke har haft kærlighed på den måde. Selvfølgelig kan det. Altså, det kunne lige så godt være, at du sagde, at jeg tager et år til New York. Og jeg siger, hov, ja. Det skal vi aftale. Vi har alle mulige ansøgninger. Men det er jo også fordi, at Markus også rigtig gerne vil være far, ikke? Det kan forstå dig godt, men altså, du er ung. Du kan få 1000 børn de næste 10 år, altså. Ja.
Det synes jeg da også er vildt egoistisk af ham at kræve, at når du lige står til et gennembrud, at han så vil forhindre dig i det. Det synes jeg da er super diskriminerende. Jeg synes, han diskriminerer dig top meget. Man kan jo også sige, der er altid muligheden for at adoptere, hvis det er. Ja. Det er en win-win. Ja, ja. Så har du din krop og en for dig selv. Og en barn, ikke? Så må jeg få en abort. Er du sikker? Ja. Ej, men det må jeg jo. Det er en rigtig god beslutning. Ja, men vi gør. Jeg synes, det er en professionel beslutning. Synes du? For 100%. Ja. 100%. Ja. Det er din krop. Ja, ja, ja. Det er dit valg. Det er dit liv. Det skal jeg så bare lige sige til Markus. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Det finder han ikke. Ja, nu havde han nok bare skal nok komme over. Nu havde han bare glædet sig, tror jeg. Men det er jo fint. Det ser jeg til ham. Ja. Fedt. Ja. Så er det Luciana, du. Så er det Luciana. Så er det det, vi gør. Denne natte